bare hele tiden holde konstant kontakt på flyet, så godt du kan. Højre siden lidt ind på ham. Rigtig. Og så laver du bare tusindvis af skridt overgange. Holder indvendige side på plads. Og skridt og trav. Højre ben. Ja. Højre siden ind. Hvad var det nu, han var efter? Mette, hvad var det nu, han var efter den her? Han havde bonds dancing. Nå ja, det er rigtigt. Og højre siden ind igen. Højre. Ja, rigtig Mette. Rigtig. Og skridt igen. Højre siden. Højre skænkel. Ja. Og der, når du skal ned i skridt, er det vigtigt, at når han begynder at trække i dig eller spytte bidet ud, at du får lagt især din indvendige skænkel på. Ja. Uanset hvor ulogisk det virker for dig, så skal den lige ind og røre lidt ved ham, så du kan blive ved at holde ham i gang under dig. Rigtig. Og skridt igen. Den trager så ikke dårligere af, at den kommer i byen. Ej. Godt. Og trav. Godt. Det var en fin overgang. Højre siden ind. Ja. Godt. Højre siden. Rigtig. Ja. Højre siden. Fortsæt i trav. Fortsæt i trav. Godt. Og mange af de der, når du så har haft 1-2 skridtovergange, der har været gode, så masser af de her, hvor du næsten går i skridt. Og så lige der, hvor du kan mærke, at han der så trav igen. Så han ikke får lov at gå hele vejen ned i skridt. Godt. Ja, videre. Videre. Godt. Højre siden ind. Ja, bliv ved højre siden. Godt. Super. Og så tilbage igen. Og trav. Godt. Rigtig. Og virkelig være, det kan jeg også godt se, du er, men virkelig være efter ham med det indvendige bagben. Han vil gerne sådan lige snyde det ind, så din indvendige skænkel bliver ved at holde ham ude til venstre. Og skridt igen. Højre ben. Ja, og trav. Godt. Godt. Ja, super. Indvendige bagben. Ja. Indvendige bagben. Godt. Og så tilbage igen. Indvendige skænkel. Tilbage, tilbage, tilbage. Og trav. Godt. Ui. Ja, du skal også selv, du skal også selv passe på, at du ikke overrider. Overrider? Ja. Ja. At du lige giver ham der, når du gerne vil frem i trav igen efter anholdning. At du lige giver ham måske 2 sekunder til at tage din hjælp. Ja. Højre siden ind, og ind og vente. Det ved at holde højre siden ind, højre siden ind, højre siden ind. Mindre, går af til højre. Han skal give sig ind til indvendig. Ind til indvendig. Ja, og vente. Flot. Vente. Brrr, brrr. Ja, og så trager du derfra. Det gør ikke noget. Og så indvendig side ind. Ja, godt. Indvendig side ind. Ja. Godt. Indvendig side. Rigtig godt med. Og tilbage med dine skuldre. Ret dig op. Og så overgang igen. Indvendig ben. Ja, lille trav. Lille og frem. Højre side. Der er vi ved at bede ham op. Ja, og så frem igen. Godt. Super. Rigtig godt. Og skift volden. Hvad? Jeg skifter bolden. Ja. Så var så det der sagde. Godt. Og indvendig side ind. Ja, så første gang her, der laver du overgang til skridt. Og holder den venstre side på plads.
Venstre skænkel. Ja, fint. Og trav igen. Ja, godt. Indvendig skænkel. Hvad var det nu, han havde så svært ved sidst? Jamen, det var det. Han gik og slog sådan lidt med hovedet og Ja, det var sådan. slog fra og sådan, ikke? Ja. Ja, det der i hvert fald blevet meget bedre. Og så laver han det der lille chassé der i overgang. Ja, men det er fordi, han ikke, når du rider frem, så ligger han så ikke ned i halsen. Nej. Han går for meget op. Han hopper op, ja. Og der må du bare stille blive ved, indtil han finder ud af, at han skal gå derhen. Og det er derfor, jeg gerne vil have dig til at ride mange af de der, hvor du næsten går i skridt, og så frem igen. Der, godt. Og jeg tror, at det er godt for ham, at du rider nedstødning. Det kan godt være, at du synes, det er ikke så godt for dig, men det er godt for ham. Og det er også godt, for dig. Han er lidt at sidde på. Ja. Sådan. Så tager du ham tilbage, så han næsten stritter. Og lige inden han går i skridt, så rider du frem igen. Godt. Og venstre skulder ind på plads. Ja. Så du bliver ved at hjælpe begge skuldre ud til højre. Godt. Og slapper af. Rigtig. Og næsten ned i skridt igen. Ja, og frem igen. Godt, og det gør ingenting, den landdistrikt. Du skal bare være tålmodig med igangsætning, så du ikke får det der hop. Venstre siden. Ja, så han ikke vælter ind over venstre. Og så tilbage igen. Godt. Bliv tilbage selv. Bliv tilbage. Og frem igen. Godt. Super. Det var det. Og energi. Ja, venstre side ind. Og læn dig tilbage og slap af i hånden. Godt med det. Rigtigt. Så prøver du at lave en slangegang hele banen igennem. Med 3 buer. Hold energien i ham. Rigtigt. Og ja, sving med til den nye side. Ja. Godt. Og det gør det bare igen. Godt. Og glid med, glid med, glid med. Ja! Super flot. Ja, og glid med. Der, det er godt. Super. Og så tager du tilbage igen næsten til skridt. Vente, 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 vente. Og frem igen. Godt. Og trav. Det gør ikke noget. Trav igen. Og venstre ben. Ja. Og ind og vente. Skub lidt til ham med venstre ben, når du drejer til venstre. Ja, sådan. Og så stille og roligt frem igen. Vil du lige have en pause? Ja. Ja, det skal nok blive godt. Ja. Godt. Og skifter du bare rollen. Højre siden ind. Godt. Og så overgang til skridt. Højre side. Ja, godt. Og trav. Godt. Super. Rigtig flot. Højre side. Ja. Og virkelig med det til i morgen, når du skifter bolden og sådan noget, at den første vending til den nye side, at du der i god tid begynder at trykke med det indvendige ben. Ja. For der var du lidt før, da du skiftede bolden, der tog du lidt for lang tid om at sætte ind. Og det igen. Hvad? Jeg prøver lige. Ja.
Vente, vente, vente. Og travl. Ja. Godt. Og skråt igennem den her frem. Og se om vi kan holde ham helt lige. Så rid til P. Til andet sidste bogstav. Og se om vi kan ramme ham ind, så han er helt lige. Og så begynder du med højre ben nu og skubbe skuldrene til venstre. Og så ikke lade ham løbe. Ikke lade ham løbe. Vente på dig. Ja. Sådan. Vente på dig igen. Ja, højre siden. Højre, højre. Højre siden. Ja, sådan. Højre siden. Højre siden. Skridt igen. Højre. Læg venstre tøj. Læg venstre tøj. Ja, og højre tøj i stedet for. Og træk. Læg venstre tøj. Sådan. Lige nu kommer lidt til at hænge fast i den venstre der. Ja. Det kan jeg også huske fra sidst. Ja. Ja. Jeg har skiftet tøj. Men jeg skal spørge om det. Fordi jeg bliver tudet ørerne fulde med. Ude på udvendt, ude på udvendt, ude på udvendt. Ja, det ved jeg. Og så siger du, måske misforstår jeg det, men du siger, at jeg skal egentlig give lidt her. Ja, men det er fordi, at jeg tænker sådan lidt, jeg er også indvendig sjæl og udvendig tøj, Ja. den er jeg med på. Ja. Men jeg har det sådan, at den skal jo, hvad skal man sige, hvis du går efter træningsskalaen, så kommer takten jo først. Ja. Og så kommer løsgjorthed og bla bla bla. Ja. Og balance. Og Ja. alle de her ting, de kommer før livrettet. Ja. Og når en hest den er livrettet, så er det, at man kan ride den fra indvendig sjæl til udvendig tøj. Ja. Men sådan som jeg tænker inde i mit hoved, så kan en hest ikke gå fra indvendig sjæl til udvendig tøj, før den har forstået at gå rundt. Nej. Og Ja. det, der sker for mig i mit billede, det er, at hvis du rider rundt på en ung hest og vil ride indvendig sjæl, udvendig tøj, uden den har lært at gå hen til bid, sådan rigtigt, Ja. så vil du komme til at gøre dens udvendige side kortere end den indvendige. Ja, okay. Fordi du står imod på den udvendige. Ja. Og når du har en hest, der ikke rigtig kan finde ud af at gå hen til bid, så gør den sådan her i udvendig side. Ja. Hvordan fanden skal den så komme den vej rundt? Ja, det giver mig. Og det her er ikke fordi, at jeg vil gøre nej, det er ikke fordi, jeg siger noget imod den, der siger til dig. Nej. Fordi det er jo rigtigt nok. Ja. Men det er bare sådan, det er derfor, jeg siger til dig, at du skal give venstre tøj. Ja. Det er derfor, jeg tænker, det er derfor, den springer i højre galop. Det er fordi, din venstre tøj siger til den, der er ikke plads her. Ja. Så den kan ikke træde sit venstre forben frem til at sætte i trav. Nej. Alright. Det giver god Så derfor så bliver den nødt til, fordi når du sætter den i gang, så har den sit indvendige bagben under sig. Uanset om den er i skridt, eller uanset om du vil i trav eller galop, så i det øjeblik, den sætter af jorden, så er den indvendige bagben i jorden. Ja. Der sætter den af. Ja. Og afhængig af, hvad du gør med dine søjler, bestemmer, om hesten går i galop, eller om den går i trav. Ja. Og hvis den er så ung, som ham der er, som ikke har nogen balance, og du ikke giver plads til, at venstre forben kan gøre sådan her, sammen med højre bagben, Ja. så har han kun en anden gang rettet det galop. Ja. Okay. Og derfor laver han et halv. Og Ja. din reaktion på, at det gør sådan der, det er at tage fat i indvendig tøj, stryger den ud, og så bliver det travlt. Ja. Så hvad skal jeg gøre for ikke at komme igen, altså for han ikke laver det der? Du skal ride til udvendig tøj, uden at holde imod på udvendig tøj. Ja. Alright. Fordi det for mig at se, når jeg ser ham her nede ad langsiden, så går han med hovedet sådan her ud til udvendig. Ja. Og det er bare fordi for mig at se, at han ikke er balance til, at du kan ride fra indvendig skænke, og så være modholdende på den udvendige tøjle nu. Nej, okay. For mig at se, der skal dine hænder kun være ledende og ikke modholdende, fordi han ikke går hen til dem. Ja. Og når han engang har været let så meget, at han kan finde ud af at gå hen til dem, så kan du begynde at holde imod på dem. Ja. Men lige nu er det svært at holde imod på. Ja. I hvert fald på et bøjet spor. Ja. For det har han ikke balance til. Nej. Ja. Og så ret ham op, så han ikke er så bøjet. Ja. Sådan. Så du skal tænke, når du træder rundt der, så skal du have hans højre skulder ud til venstre. Så du skal have flyttet forparten lidt ud. Der. Godt. Super. Og så skal du slappe af. Så. Ja. Det er måske godt.
ikke så pillet. Nej, det er hun ikke. Nej. Godt med det. Han er altså sød. Ja, ja. Jeg vil også. Det skal der være. Godt. Og vente lidt. Lige bagom og sidde. Og slap af. Udvendig ben, når han gør det der. Ja, super. Og så lidt langsommere trave en gang, og så husk hans din udvendige skænkel, når han begynder på det der, hvor han sådan vil ud af volden. Så brug dit udvendige ben. Sådan. Super. Men en ting, jeg tror, der er vigtigt med ham her, det er, at du skal passe på, at når han bliver fræk der, at så længe han ikke bliver mere fræk end det her, at dit tempo ikke bliver så højt, at han også gør det, han gør, fordi han er i så højt tempo, at han mister balancen. Ja. Og det er det, der er svært. Ja. Fordi det, der ligesom modsiger sig selv, det er, at vi alle sammen altid har lært, at vi skal ride fremad, når nogen hest bliver fræk. Ja. Og det er også rigtigt. Men nogle gange bliver nogen hest fræk, fordi den er netop faldet ud af balance. Ja. Det gjorde han ikke der, Nej. hvor han gjorde det før. Ja. Men det er også, det er bare sådan, at du ikke så kommer til at ligge så højt i tempo, at det egentlig er tempoet, der gør, at han vil ned i den anden ende. Super. Godt. Rigtigt. Så sætter du ham i galop. Super. Godt. Og om på højre siden. Højre tøjle. Ikke rid lige ud. Bare volde. Godt. Godt. Super. Og indvendig skænkel. Pas på, at du ikke står i den udvendige bøjle. Ja. Men Mette, det er lidt fordi, når du drejer til højre derovre, ikke? Så står al din vægt ud i venstre bøjle. Al din vægt står i den udvendige bøjle. Okay. Det er fordi, når du skal rundt til højre, hvis du ser mig forfra, så gør du sådan her med din krop. Ja. Så er al din vægt derud. Ja. Og så skal han. Den vej. Ja. Og det er ikke logisk for ham. Det er derfor, han ikke følger din højre tøjle. Ja. Og så kommer væggen, og så Ja. tænker han, jeg løber til venstre, det er mere overskueligt. Ja. Ja. Nu hedder du bare lige volden i trav igen. Udvendig skænkel. Bliv ved. Sæt dig tilbage. Godt. Og så bliver du lige på volden, indtil han går rigtigt rundt uden at spænde, når du rider ind over midten. Sæt dig godt ned i højre bøjle. Pas på, at volden ikke bare bliver mindre, for så bliver det jo endnu sværere for ham at dreje. Så når du er klar, sæt du ham igen op. Godt. Rigtigt. Lige til højre. Godt. Pyt med det. Så er det bare igen. Godt. Ned i højre bøjle. Ja. Rid lidt længere ned ad langsiden, før du drejer. Så volden ikke bliver for lille. Ja, sadlen rører lidt ud til venstre her. Ned i højre bøjle. Ned i højre. Godt. Super. Og galop igen. Ja. Godt. Rigtigt. Højre side igen. Ja, vi skal lige have dig ned i trav. Så skal vi lige have gjort noget ved den sadel der, hvis vi kan. Og så ned i skridt. Den ligger meget ude til venstre sadlen. Ja. Kan vi spænde jorden? Har du overhovedet spændt jorden med det? Ja. Nå. Okay, det svarer godt. Godt.
Rigtig. Godt krav igen. Den er en flag. Det er fordi, jeg sidder her og råber. Sådan. Godt. Super. Godt. Ja, rigtigt. Og så galop igen. Det er skide godt, det der. Rigtigt. Og lige ned i højre bøjle. Godt. Super reddet. Du kan da godt få et job på Helstrand som engelskspiller. Er det ikke noget for dig? Vi mangler sådan nogen som dig. Det er bare at ride afsted. Godt. Rigtig. Super. Højre siden ind og galop igen. Godt. Super. Og blive bagom. Blive bagom. Ja. Rigtig reddet. Og blive ned til højre. Godt. Rigtig. Godt. Og ned i trav. Og så skifter du bare lige vold. Det må I selv bestemme. Folk skifter lidt. Godt. Ja, flot. Super. Rigtig godt. Og så galop til venstre. Godt. Og blive bagom og sidde. Vente lidt. Godt. Super. Så du kan passe på, at du ikke rider så stærkt, at han ikke kan styre det. Ja. Godt. Og ned i trav. Godt. Okay, ikke så meget mere. Godt. Godt med det. Altså anspringene lige er blevet 1000 gange bedre. Ja, det er det. Ja. Nu skal vi bare lige kunne vente lidt i galop. Ja. Ja. Fint frækkert. Ja, han er lidt en. Ja, ja. Men altså, der er sikkert også noget. Fordi han er så sød, så tror jeg også på, at det er noget med vægten, og at den der forbi ham. Ja, og så kigger han lidt Ja, på det her. han har også lavet det derinde. Ja, men det er jo også lidt samme opbygning. Ja. Men jeg kan godt se, at han også gerne vil gøre det den her vej rundt. Det er Ja. ikke kun der mening. Nej. Men det er også det der med, fordi han ikke rigtig er til bid. Ja. Så når du drejer, så drejer han egentlig bare hovedet rundt. Ja. Og så kan kroppen ikke rigtig komme med. Der kan man sige, at det er fedt at have en smidig hest, men nogle gange er en stiv hest bare nemmere. Nej. Altså. Ja, det er også. Der er lidt kopperddrejning, ikke? Ja. Men det må bare komme, når han bliver stærkere. Ja. Og det jeg gør, prøver i hvert fald, når jeg kan mærke ham, altså det er egentlig at komme frem, så han finder retning i frem. Ja, præcis. Ja. Ja. Men det er også helt rigtigt den måde, du håndterer ham på, synes jeg. Ja. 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 Okay. Det var en. Det var godt. Ja. Så ses vi igen i morgen. Det gør vi. Ja. Det er fedt. Ja. Det kan være, at han så er lidt roligere, Ja. Så. når han har været afsted. Ja. Så render jeg ud på banen.